Altså, Halloween er jo lidt sådan en samme hyggeelement, som fastelavn har, men også en højtid, der får lov til at være lidt mere spooky. Jeg har skåret græskar med min far, da han var amerikaneren. Lige siden, jeg kan huske i hvert fald. Og det var altid, man glæder sig til. Jeg synes, det er en fantastisk sådan lille højtid, man har her, hvor folk kan få lov til at klæde sig ud og ja, bare ja, få lov til at være et legebarn. Det synes jeg er ret hyggeligt. Det er jo blevet sådan en hyggeting sammen med børnene, hvor man laver kreaprojekter, og man er ude og klæde sig uhyggeligt ud og rundt og gå rundt i nabolaget og sådan. Ja, sådan uhyggeligt, men også lidt hyggeligt.